Vi skal ved gudstjenesten i dag indsætte to præster her ved Roskilde Domkirke. Det er Maja Petersen og Per Vilskov Nielsen. Kære Per og Maja. Det er efterhånden en gammel nyhed, at danskerne er verdens lykkeligste folk. Det mener vi i hvert fald selv. Vi er faktisk helt vilde med lykken. Både Svantes og Benny Andersens stille hverdagslykke med ostemad og Nana, der har været i bad, og kaffen, der er klar om lidt. Og Kim Larsens mere undtagelsesvise papirklippede lykke, som er kort, og hvis salighed åbner sig, når vi tør slippe og give bort. Vi er så helt vilde med lykke, at vi hver gang et forskerhold kommer forbi på disse breddegrader for at samle oplysninger til deres internationale lykkemålinger, stemmer os på tværs af bankkriser og regnvådt sommervejr ind på en flot førsteplads. Nu er det her jo ikke en Oxford-møde, så jeg vil ikke bede jer to, Marianne og Per, om at stå frem og byde ind med jeres personlige lykke-rating på en skala fra 1 til 10. Men der ville, efter hvad jeg kunne høre i radioen her til morgen, være en sandsynlighed for, at I ville ligge lidt lavt i forhold til det danske gennemsnit. For folk i 30'erne og 40'erne bliver tilsyneladende ramt af realismen, og de må skuffet se i øjnene, at de alligevel ikke kunne komme på landsholdet eller vinde X-faktor. Men man kan trøste sig med, at når man kommer i 50'erne, så stiger lykken igen, fordi man så har affundet sig med vilkårene, og andre kan glæde sig over Nana og kaffe og ostemad, og måske endda tør i lidt af livet, eller i hvert fald lidt af den opsparede friværdi bort. Og så alligevel, selvom I to er i den lykketruede alder, så tror jeg, at I netop i dag ville score højt. For nok har I indset, at I ikke kommer på landsholdet, men I er kommet på det hold, I har drømt om. Domkirkens dream team af præster og organister, sangere og kordegne, kirketjenere og alt muligt folk, menighedsrødder og frivillige. Velstand, lighed og tillid mellem mennesker bidrager til danskernes lykkefølelse sammen med en relativt god beskæftigelse og muligheden for at forene arbejdsliv og familieliv, siger de kloge. Men også landskabelig og kunstnerisk skønhed, kulturen og kulturarven spiller ind. Og her befinder vi os på dette sted lige i centrum. Næst efter Ringkøbing, hvor folk vist synes, det er flot ikke at sige, man er lykkelig, fordi det så bliver opfattet som udtryk for utaknemmelighed, så må domkirken her, som det overflødighedshorn, den er af skønhed og kulturarv, være kandidat til nomineringen som et af de lykkeligste, de lykkelige danskers lykkeligste steder. Her er altså de to, Marianne og Per, tager fat som præster i dag. Som åndelige lykkeguider, eller hvad? Nu skal vi være varsomme med ikke at tænke eller tale ondt om lykke. Der er virkelig grund til at være taknemmelig for naturens skønhed og rigdom, som vi sang om det før i Poul Gerhards storslåede gang ud min sjæl med trak med flid, og som det folder sig ud for os, når vi går udenfor over Provstenen, byparken ned mod fjorden her i Roskilde. Og domkirken her er ikke bare museum for en masse Danmarks historie, men et rum,
med stor skønhed og plads til ro og refleksion. Et rum, som åbner for mange menneskers lykke. Men det er mere end det, og I to er som præster sat i en højere tjeneste end lykkes. Vi ser det her på den overvældende smukke altertavle. Vi ser ham, vi som præster, vi heroppe som ordinerede præster med kjole og krave, og alle jer i kirken som medlemmer af det almindelige præstedømme på lige fod er sat til at tjene. Vor Herre Jesus Kristus. Vi ser ham her i midten af hovedfeltet på altertavlen, hængende på korset. Selvom det er dækket af guld, lad det sig ikke skjule, at det her er en historie, som sætter nogle meget kraftige spørgsmålstegn ved vores almindelige begreber om lykke. En mand på et kors, mishandlet og hånet, alene i myldret af soldater og hunde, forladt af sine nærmeste og forladt af Gud. Det er hans historie og historien om ham, om hans liv og død og opstandelse, vi alle sammen som præster i det almindelige præstedømme skal dele med hinanden. Det er den historie, vi skal turde spejle vores liv i. Historien om en lykke, der ikke lukkede sig om sig selv, eller stillet op i konkurrence med andre. En lykke, som åbnede sig for enhver, som ville være med og havde brug for opmærksomhed. En lykke, som ikke kunne rummes. En lykke, som ikke kunne rumme, at en eneste var lukket ude. En lykke, som gik til, for at noget andet og dybere kunne vokse frem. Vi kalder det kærlighed. Den kærlighed, Jesus gjorde sig til et med. Den kærlighed, som gik på tværs af alle de skel og grænser, vi mennesker trækker mellem hinanden. Den kærlighed, som også omfattede fjenderne, og som vi skal høre mere om lidt. I to, Marianne og Per, indsættes i dag her i kirken, her i menigheden, i den kærlighedstjeneste. Som præster, der har til opgave at forkynde ordet og forvalte sakramenterne, at undervise og vejlede, så det ikke kun bliver til ord i en kirke, men til liv i en by. Budskabet om ham, der satte sit liv og sin lykke til, for at nå os med Guds grænseløse, grænsesprængende kærlighed. Historien om, hvordan Gud blev menneske, for at kunne få os mennesker i tale, for at sige os noget, vi ikke kunne sige os selv. Det kan godt være, at nogen helst ville have en Gud, der kun er mild og ikke straffende. Men nu er det altså ikke os, der bestemmer, hvad der skal tales om her i huset. Det er Gud selv, den Gud, der gjorde sig så stor umage med at få os i tale, at han blev menneske for at kunne tale med os som menneske til menneske, også om det, der er svært, og det, som går galt og i stykker, og det, som vi forkluder undervejs, og som vi ikke bare kan frelægge os ansvaret for. Det kan godt være, at andre helst ville have en Gud, der ville udstikke klare regler for, hvad vi skal mene og gøre fra morgen til aften, så vi kunne slippe for selv at tage stilling og vælge. Men nu er det altså ikke os, der bestemmer her i huset. Det er den Gud, som ikke sendte os en lov, eller en bog, eller en helligdom, men kom til os som et menneske, for at få os til at tåre, slippe os selv, og drømmen om egen timelig eller evig lykke, for i stedet at tåre være medmennesker. Den opgave er I sat på. God arbejdsløst. Og så skal jeg bekendtgøre, at jeg i brev af 29. juni har meddelt, at Marianne
Pedersen ansættes som midlertidig overenskomst ansat sognepræst i Roskilde Domsogns pastorat i Roskilde Domprovsti under Roskilde Stift fra den 1. juli 2012 til den 28. februar 2013. Og Ministeriet for Ligestilling og Kirke har ved brev af 11. juni 2012 meddelt, at Per Lipskov Nielsen ansættes som overenskomst ansat sognepræst i Roskilde Domsogns pastorat i Roskilde Domsprovsti under Roskilde Stift fra den 1. juli 2012. Jeg overlader jer herefter den kirkelige betjening af nævnte pastorat, i det jeg bevidner, at I er lovligt ansat og præstevig. Efter de af jer aflagte løfter skal I i pastoratets menighed forkynde Guds ord om frelsen i Jesus Kristus og forvalte sakramenterne efter Kristi indstiftelse. I øvrigt skal I samvittighedsfuldt udføre de opgaver, der påhviler en præst ved varetagelse af stillingen i den helhed efter de for folkekirken gældende regler og ordninger. I det jeg beder menigheden med tillid modtage Marianne Pedersen og Per Vibskov Nielsen, som sine præster og trofast stod sammen om deres gerning, at de kan udøve den med frimodighed, tilønsker jeg præster og menighed, hvor Herre Jesu Kristi nåde og Guds kærlighed og Helligåndens fællesskab. For 10 år siden, der var gennemsnitstiden for gennemførelse af teologistudiet, var på 10 år. Og det vil sige, at der var nogen, der jo så tog meget lang tid om at få afsluttet deres teologiske studium. Jeg gjorde det på 7,5 år, så jeg har holdt mig lidt under gennemsnittet. Jeg kan så fortælle om min egen tilgang til det, at jeg var ikke student. Og lidt en personlig fortælling i det her, det er, at jeg i slutningen af mine 20'er var begyndt at gå i kirke hver søndag. Det var sådan ligesom en måde for, at min uge skulle hænge sammen. Hvis jeg ikke havde været i kirke om søndagen, så synes jeg, der manglede sådan et eller andet. Og lidt ligesom, det kan sammenlignes med det, jeg har et fast morgenritual, der drikker en kop morgenkaffe. Og hvis jeg ikke får den der kop kaffe om morgenen, så er det ligesom om dagen ikke rigtig hænger sammen. Tilsvarende gik det hen og blev med min uge. Hvis jeg ikke havde været kirke om søndagen, så var det ligesom, den efterfølgende uge ikke rigtig hang sammen. Det fik mig så til at starte på HF. Det brugte jeg så 2 år på, og så derefter de 7,5 år på det teologiske studie. Og der blev jeg så jo så færdig for knap 10 år siden. Hvad andre fag er der ligesom tilknyttet til teologistudiet? Altså, der er jo nogle specifikke teologiske fag, og de sproglige, altså latin og græsk og hebraisk, er sådan set forudsætningen for at kunne læse teologi. Og i øvrigt så slipper man faktisk ikke med de sprogfag, fordi det forventes også, at man jo kan tysk og engelsk og også lidt fransk, skader bestemt heller ikke, hvis man vil læse nyere filosofi osv. Jeg tænker på, er der nogle fag, der sådan direkte relaterer til, skal vi sige, kirken? Ja, altså der er jo, altså man kan sige, der er tre hovedfag på teologistudiet. Der er fortolkningen af Bibelen, eller læsningen af de bibelske skrifter, hvor man virkelig går i dybden med dem, og det er derfor, man skal lære hebraisk og græsk, fordi det gamle testamente er skrevet på hebraisk, og det nye testamente er skrevet på græsk. Så er der kirkehistorie, og det er her, at latin kommer ind og spiller en rolle, fordi mange af de kirkehistoriske vigtigste dokumenter, det er
de er netop skrevet på latin, og derfor er det en afgørende, at man kan noget latin der også. Og så er der så det, man kalder systematisk teologi, som er sådan lidt en sammenhobning af etik, religionsfilosofi, dogmatik, altså selve troslæren, og så også forholdet til andre religioner. Det er sådan med i den systematiske teologi. Så det er de tre hovedfag, det er altså fortolkning af Bibelen, kirkehistorie og så systematisk teologi. Når du har fortalt mig det der, så må jeg nok sige, at det er et langt og strengt studie at komme igennem. Ja, både og. Altså, jeg vil sige, de første år med sprogene, det er nogle barske år. Ja. Så kommer der selvfølgelig også nogle, der er nogle, man skal jo holde, hvis man har en, forhåbentlig har man en studieplan og har sat sig nogle tidsfrister for forskellige ting, og dem skal man jo helst holde og få læst op på lektien. Ja. Er der så eksamen og sådan hen ad vejen? Ja, altså, nu er det jo, jeg blev teologisk kandidat i januar 2002, så det er jo over 10 år siden, og jeg ved faktisk, der har været flere forskellige studieordninger siden. Ja. Så det kan variere lidt. Ja. Jeg kan fortælle om mit eget, som jeg tror mener om det, der også er gældende i dag. Altså, der var der efter 2 års studier, gik man op til og tog det, der hedder grunduddannelsen. I gamle dage blev det kaldt forprøven. Nu kalder man det, nu får man simpelthen en bachelorgrad. Og så var der så efterfølgende sat 3 år af, hvis man skulle være inden for den normerede tid. Og det er så her, hvor man så tager går lidt i dybden med forskellige ting, det man vælger at skrive speciale om, eller specialisere sig i. Der er så et fag mere, som jeg ikke har fået nævnt, det hedder praktisk teologi, som er et relativt nyt fag på universitetet. Men det er jo så det, der specifikt handler om det, der foregår, eller det man kommer til at beskæftige med som præst. Det er kendskab til den danske salmebog, altså til salmer. Det er til hvad er kirken for en størrelse som organisation, hvordan er den skruet sammen. Det er prædikenlære, det er sjælesorg, altså det, at man beskæftiger sig med mennesker, der er i svære situationer, i livskriser. Det er om undervisning, der er jo knyttet en stor undervisningsforpligtelse til det at være præst, at man underviser børn og unge, men faktisk også ældre. Og det er sådan noget af det, man har i praktisk teologi, og det er en af de eksamener, man skal aflægge undervejs, inden man går op til den endelige kandidateksamen, embedseksamen, ja, som det hed tidligere. Ja. Hvordan er så den afsluttende, altså embedseksamen? Hvordan er det? Ja, man kan gribe det an på 2 måder, eller det kunne man i hvert fald for 10 år siden. Man skal op i 4 eksamener. En eksamen i det gamle testamente, og en i det nye testamente. Og en eksamen i kirkehistorie, og en eksamen i systematisk teologi. Det har man så i alt et år til. Og langt de fleste, de vælger så at bruge et helt år på det. Det vil sige, så tager de og bruger et halvt år på at forberede de første 2 eksamener, og så bruger de så det næste halve år på at gå op til de næste 2 eksamener og forberede dem. Jeg gjorde det så lidt anderledes, fordi man kan vælge at gå op til alle 4 eksamener i rap, så at sige. Så med relativt kort varsel, 4 måneders varsel, meldte jeg mig til alle 4 eksamener, og så burde jeg mig ind med en masse bøger inde på fakultetet, som det hedder det teologiske fakultet i København, på Københavns Universitet, og sad så derinde og læste dag og nat, og gik så op og tog dem i et rap. Og det er jo fordi, at det er jo som eksamener er, også på, i alle mulige andre, på gymnasiet, HF og alle mulige andre steder. Det er jo et lotteri, hvad for nogle spørgsmål man kommer op i, og noget har man godt styr på, og andre gange kan man komme ud i en gråzone. Og det går jo ikke altid, som man har planlagt. Ganske, altså folk, der kan stort set det hele udenad, kan jo alligevel blive spurgt om et eller andet, som man bliver usikker på og sådan noget. Men så er eksamen overstået, og så står man og skal vælge et embede eller et job. Så kan man jo vælge at blive præst, men man har også andre muligheder.
at tidligere har det været sådan, at højskolerne har aftaget mange teologer. Ja. Det gør de stadigvæk, men nu er det ikke det er ikke givet, at hvis man fravælger præstegerningen, så kan man automatisk komme ind på en højskole. Der er mange ombud nu, og højskolerne er jo blevet meget brede i deres udbud af undervisning. Det skal måske siges, at 90% har jeg ladet mig fortælle, af dem, der bliver teologer, de ender faktisk med at blive præster. Ja. Selvom langt hovedparten egentlig siger i starten af deres teologistudie, de skal ikke være præster. Jeg var jo så på grund af jeg var jo 32 år, da jeg startede i 1994 på Københavns Universitet på teologi, og jeg var meget afklar omkring, at jeg læste til præst. Men det var jeg var virkelig undtagelsen i forhold til mange af de andre. Fordi så er det jo så, at når man så vælger, og hvis man så vælger at blive præst, så skal man jo gå på pastoralseminariet. Hvad vil det sige? Jamen det vil så sige, at det er så 4 måneders intensiv studie af præstegerningen, hvor der ovenikøbet er indbygget 2 gange 14 dages praktik hos en præst, som man selv vælger, hvor man så kommer med ud og følger præsten. Man er sågar med til vielsessamtaler, til begravelsessamtaler, og selvfølgelig bliver de pårørende jo godt opmærksom på, at der er altså en praktikant, der er med her, og som lige sidder og lytter med og skal lære lidt om, hvordan man griber det andet. Så, ikke? Og det er jo først, når man har en attest fra pastoralseminariet, at man kan søge embede som præst i folkekirken. Det er en forudsætning for at blive præst. Ja. Og når man er kommet så langt og fået en attest, så er det, at man kan søge sit første embede. Ja. Og er man så kommet så langt, så skal man så til bispeeksamen hos biskoppen. Jamen det vil sige, at biskoppen beder en om at lave en, altså stiller en opgave, som man skal besvare skriftligt. Man skal også begrunde, hvorfor man gerne vil være præst, hvilken vej man har haft frem til præstembedet. Og nu er det, jo jeg har faktisk hørt om en enkelt, som dumpede til bispeeksamen, altså som måtte gå hjem og komme igen lidt senere. Altså jeg tror nok, så meget bekendt fik den pågældende præst, altså det embede, som var stillet udsigt, men biskoppen var simpelthen ikke tilfreds med det svar, der blev givet ved bispeeksamen. Men ellers er det noget, som, altså det er ikke med karaktergivning. Nej. Det er lige så høj grad for, at biskoppen kan få et indtryk af den pågældende person. Ja, fordi når den der ordination så er sket, så er det jo også ensbetydende med, at så har man et job, og så skal man indsættes. Og der var det jo her i søndags, at vi overværer din indsættelse som præst, sognepræst, her ved Roskilde Domkirke, og det vil vi så bringe. Men jeg vil godt lige så spørge, nu har du godt nok prøvet det flere gange, hvordan var det den første gang, du stod der, efter du var ordineret og var indsat som præst i et embede? Hvordan var det? En stor oplevelse. Mit første embede var i Rigsbjerg Kirke i Hvidovre. En ny kirke, som nu er 52 år gammel. Jeg var med til den 50-års fødselsdag for 2 år siden. Det betyder, når det er så ung en kirke, så er der stadigvæk en masse af dem, der har været med til at bygge kirken, som jo kommer der. Og det gør, at der er en stærk tilknytning og entusiasme i sådan en kirke. Og ikke mindst, når der så kommer ny præst, så er man altså, så alle folk af husen. Så det var en stor dag og skøn dag. Det var både en stor dag, jeg blev ordineret i Helsingør Domkirke, Sankt Olaj Kirke i Helsingør, af biskop Liselotte Rabel. Det var en stor dag, en festlig dag. Vi var jo flere præster, der blev ordineret den dag. Men det at komme ud i kirken, hvor man skal have sit virke, det er altså det er virkelig noget. Hvordan er det så, når man står der som ny præst og skal til at varetage alle de opgaver? Hvordan føler man sig i det? Altså jeg havde prøvet at prædike som uordineret, havde prøvet at prædike i nogle forskellige kirker i København, blandt andet i min sognekirke, hvor jeg havde været menighedsrådsformand, bad min præst mig om at tage nogle sommergudstjenester sådan en sommeraften, og det gjorde sådan en gang hvert år, så havde jeg sådan en gudstjeneste, hvor jeg så fik lov at prædike. Det synes han var på sin plads, nu jeg var teologistuderende og så videre.
Men det korte og lange, det er jo, der er jo kirkebogsførende sognepræst og almindelig sognepræst. Ja. Ja. Hvad er? Jamen, jeg vil sige, det som mange af nogen har kaldt de kirkelige ytringer, altså det, man beskæftiger sig med som præst, det var jeg sådan set, det synes jeg følger mig godt rustet til. Men der var én ting, som jeg virkelig frygtede, og det var begravelser. Fordi hvis man har en søndagsprædiken, og hvor man måske ikke får lavet, ikke er tilfreds med det, man får lavet, eller sådan et eller andet, jamen så kan folk jo altid komme næste søndag, og så kan man forhåbentlig have lavet en lidt bedre prædiken, end man i hvert fald selv er tilfreds med. Det kan man altså ikke ved en begravelse. Der kan man jo ikke sige til menigheden, til de pårørende, kom lige igen i morgen, fordi så har jeg en bedre begravelsesprædiken med. Der gives jo kun den her ene gang, og det gjorde, at jeg var virkelig nervøs op til de første 10 begravelser og bisættelser, jeg har haft, fordi jeg vidste, at jeg kunne ikke gøre det om. Og derfor var jeg sådan meget optaget af det her. Det fyldte virkelig meget. Og nu har jeg så lært at slappe meget mere af i situationen, og kan forhåbentlig være til stede på en anden måde. Det har nok været synligt for mange, at jeg var helt ny præst, og derfor også noget nervøs. Jamen, jeg vil gerne sige tak for det, du ville fortælle om det at blive teolog. Men det vi skal jo høre om dit nye embede, så det vil jeg glæde mig til.